Škoda Superb, bilen, der siden den kom på gaden i 2001, har gjort livet surt for konkurrenterne med mere plads, motor og udstyr for pengene. Vi starter testen her om på bagsædet, for Superb er simpelthen bare benplads kongen. Og med den nye model, så har de altså tilføjet 8 cm mere plads. Og prøv lige at se her, det er jo fuldstændig vanvittigt, så meget plads jeg har at gøre med herom. Det er jo næsten latterligt. Men det er altså også det, der er helt vildt fedt ved den her bil, for der er så meget benplads, at når jeg sidder om på bagsædet, så føler jeg mig altså som en præsident. Men det stopper ikke her. For bagagerummet, der allerede var kæmpestort i den tidligere model, er nu blevet endnu større. Herom er der kommet 30 liter mere, så der nu er 625 liter i bagagerummet. Det er altså 100 liter mere end en Mercedes S-klasse. Men det er ikke det eneste, der er herom bagi. Der er også en lommelygte med magnet i. Og så har den de her fantastiske rumopdelere, som jeg er blevet helt vild med. Man klasker dem bare op, som man vil. Klask. Og så har jeg min flaske vand her. Sådan. Så rører den sig ikke ud af stedet. Det er altså en god idé, men det er ikke den eneste gode idé, Škoda har fået. Prøv at komme med her. I tankdækslet er der indbygget en isskraber. I fordørene er der indbygget paraply. Der er køl i midterkonsollen, og så er der også plads til din tablet, hvis du har sådan en. Og her er der plads til din mobiltelefon. Ikke alene er Škoda Superb rummelig, den er også fyldt med smarte løsninger. Škoda har gjort det igen. Superb banker simpelthen alle konkurrenterne, når det kommer til plads og rummelighed, for her er der ingen, der kan slå den. Selvom Superben er en stor bil, ses det ikke længere på designet. De gamle, lidt tunge linjer er væk. Ja, nu ser den faktisk rigtig flot ud. Af nyheder i den nye Superb er der også kommet adaptiv fartpilot samt en masse andet sikkerhedsudstyr, som gør bilen up to date. Derudover så har bilen en lang liste af standardudstyr. I topversionen Style finder du blandt andet en regnsensor, parkeringsassistent og 3-zonet klimaanlæg. Vi kører en 150 hestes diesel, som er koblet til et DSG-gear. En rigtig god kombination. Motoren har et tilpas kraftoverskud, og automatgearet skifter lynhurtigt. Til gengæld er motoren ikke så rar at høre på. Når jeg presser den, lyder det som en kassevogn, og det er lidt irriterende. Udover den her diesel, så kan du også få en 2 liters turbobenzin med 280 hestekræfter og firehjulstræk. I den anden ende kan du også få en 1,6 liters diesel, der går op til 27 på literen. Så udvalget er meget stort. På vejen viderefører Superben den gamle limousineagtige stil. Det er en komfortpræget bil, man ikke har lyst til at tæske rundt på små veje. Jeg vil også fravælge sportszonevognen, som den her udstyret med. Det gør kun bilen mindre komfortabel. Med hensyn til plads, udstyr og køreegenskaber er det svært at finde noget at kritisere Superben for. Nu er vi jo ikke et reklamebureau hyret af Škoda. Vi skal også gå lidt mere kritisk til værks, og jeg vil gerne indrømme, at det har været lidt svært, men vi har faktisk fundet nogle små fejl her og der. Den her batteriindpakning, den er lidt for discountagtig. Den burde egentlig nok mere høre til derovre i skraldespanden. Superben er jo ligesom gået et skridt op, men desværre er sæderne ikke helt fuldt med. Jeg vil sige, at jeg sidder okay i dem, det er ikke det, men der mangler ligesom lidt støtte her ved lænden, og så mangler der altså også lidt støtte hernede ved lårene. Og heromme på bagsædet er det lidt den samme historie, fordi at jeg mangler altså støtte her. Prøv at se alt det luft, der er her. De små fejl siger alt om Superben. Det er en bil med meget få svagheder. Škoda Superb er den perfekte familiebil. Den har komfort og luksus, som ingen andre i klassen kan klare til samme pris. Den overdådige benplads om bagi sætter Superben op mod langt større og dyrere biler. Det er ingen hemmelighed, at Superben er den tjekkiske udgave af Passaten. De er bygget på samme platform, har samme motor, gear og teknologier. Men Superben giver bare meget mere bil for pengene. Folkevogn de går jo og slås lidt med deres dieselmotorer lige for tiden. Når de en dag har fået løst de problemer, så synes jeg, at de skulle tage og kigge lidt nærmere på Škoda. For hvis Folkevogn gerne vil sælge biler i fremtiden, så skal de altså til at passe lidt på her. For Škoda Superb, det er altså bare en bil, der kan det hele til en rigtig god pris.